Flemming, du er fandme hvor syg du er. Nej, jeg er ikke løbet. Flemming, vil du ikke være med på video? Flemming, hvor Kan skal du du så ikke lige kaste et håndtegn, eller... Flemming, hvor skal du hen, Flemming? Go Flemming! Godt, Flemming. Sikkert! Ja, stop nu af. Hey, Flemming, man Hallo, skal Flemming. ryge herinde, må man det? Flemming, min mor satte til græsset. Min mor satte til græsset. Nej, det var bare for sjov, roligt. Stop nu af, siger jeg. Jo, jeg tager også en smøg med dig. Selvfølgelig gør jeg det. Noget kommer til at ryge, ikke? Du ryger bare alt det ved. Flemming, det passer. Har du ikke noget hash? Søg. Har du det? Skal vi ryge noget hash? Nej. Har du ikke noget hash på dig, som jeg Lad kan os ryge købe? noget hash, mand. Flemming, har du ikke noget hash på dig, jeg kan købe? 60 kroner grammet. Flemming. Hvad er det for noget så? Hvad for noget? Sort marok. Bare nummer. Flemming, Må jeg se? skal vi ryge noget? Nej, det må jeg ikke. Du har det jo ikke engang, mand. Så vis os det. Vis os det. Må jeg Du lukke? har det jo ikke engang, Flemming. Må jeg Ja, lukke så og lad se, om mig se, det er lad mig ordentligt se, kvalitet? lad mig Så se. skal jeg nok købe noget, hvis det er ordentligt kvalitet. Så lad mig se det. Det er det ikke. Du kan ikke lov at købe det. Så kommer de alle sammen. Han har det sgu, mand. Sådan skal det være, Flemming, mand. Du kører stilen, gør du. Du har masser af galar. Altså, der er ikke noget. Du har sgu da masser af skæver, har du, mand. Ja, den er god med dig, Flemming. Hovsa, der tabte du det lige, hva'? Nej, det var samme smøg. Ja, det var smøgen, du tabte. Den er god med dig. Sådan er du. Den er god med... Skal vi ikke lave en skuldtøj? Så lige ryge den, når vi Flemming, den er god med dig. Hvis jeg giver dig en 20'er, så ryger vi med på en skuldjoint for dig. Jeg har ikke engang på posen. Nej, men heller ikke posen. Bare lige en skuldjoint. Altså i en smøg. Flemming, Jeg skal du. Skal du ind nu? Flemming. Hvor er vi nu? Elby. Men hvor skal vi af? Skal du af på Ølby? Venner, vi skal... Flemming, kan du ikke lige kaste det sidste håndtegn til os? Flemming!